Vi kom fra det øjeblik, hvor at nej, omvendt. Vi kom fra, at et øjeblik kan ændre ens liv fuldstændig, eller kan ændre verden. Det bliver vi jo fandme lige mindet om i øjeblikket. Og så kom jeg til at tænke på, og det har jeg jo også sagt før, så kom jeg til at tænke på, at braget, det brag, vi har, når det er nytårsaften, vi laver sådan nogle knald på himlen, og vi laver sådan nogle flotte billeder op på himlen, egentlig er et billede på netop det fænomen, at nu, der var et øjeblik. Fordi det er jo meget mere end en fest, det er også en markering af noget, som vi alle sammen deler. Nemlig at et lille bitte øjeblik mellem klokken, få sekunder i 12 til få sekunder over 12, puk, så er det bare et nyt år. Og det fænomen, det fortalte jeg, så beskrev jeg det så også, og det fortæller jeg om det i forbindelse med det øjeblik, hvor er jeg på Rigshospitalet har født min lille pige. Og jeg ligger med hende i armen, og kigger på hende, og solen skinner, og vi er bare lettede og glade. Og samtidig klar over, at fra nu af, så er der bare intet, der vil være det samme mere. Nu er alting forandret. Og det viser jo også, hvor dybt i os, altså i biologien eller i, som fænomen, det ligger, at et øjeblik kan ændre alting. Og så mens jeg sad og tog noter til det her, så tænkte jeg, jamen det her øjeblik, hvor jeg står og siger noget til jer, det er jo også noget fuldstændig nyt. Det her, det er den første video, jeg laver, hvor jeg siger til jer, hvad jeg har på hjertet. Og lægger det ud på hjemmesiden. Hallo? Det er sgu da noget. Og så, nu laver jeg sådan en lille spring, fordi det, som vi jo i virkeligheden kom fra i den... Nej, det er den virkelige virkelighed hele tiden. Nu er jeg lige ved at sige sådan en floskel. Det, som vi kom fra, det er, at bogtrykkerkunsten er det skud, der gør, at det, som vi kalder nyere tid, skydes i gang. Det, at man kan trykke bøger, lave mange, mange bøger, det ændrer fuldstændig forholdet til at tilegne sig viden. Selvfølgelig ikke natten over, men altså selve opfindelsen foregår jo ret hurtigt. Pludselig så kan det bare lade sig gøre katagum, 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 og så kan man lave mange af en. Og det betyder, at udbredelsen af viden begynder at accelerere. Og hen over tid, så bliver det mere og mere almindeligt, at almindelige mennesker sidder og læser. Undskyld. Så det fænomen, det er meget tankevækkende. Og så skal man se for sig. Man skal se for sig, at før den tid, der sad munkene i klostrene og skrev dokumenterne af i hånden. Så hvis man havde en bog, så var den håndskrevet. Sådan er det. Blæk og pen eller gåsefjer. Prøv at se den her bog. Den har vi arvet fra farmor. Da hun døde, så ryddede vi op, og hun havde mange bøger. Og heriblandt var der så også den her helt fantastiske gamle bog. Som jo er altså et billede i sig selv. Jeg kan næsten mærke, hvordan den er blevet og læst i.
gransket og sanset og jo, fuldstændig vildt, og så er det jo altså læderindbinding. Og så hvis jeg slår op her på første side nu, det er måske ret svært at se for jer, så kan man se, at et af de første årstal, der står i den, det er 1763. At det øverste deroppe, det er 1789, men der står jeg et eller andet sted, jeg har fundet, det må I tro på, 1763. Og hende, der har fået den i 1763, hun hedder, nu skal jeg lige se, Nielsdatter. Nielsdatter, som har, ja, det er Nielsdatter. Altså, som sagt, man kan bare simpelthen mærke, hvordan at den er blevet brugt og overlevet. Altså, en sidehistorie er jo så, hvor kostbart det har været. Og hvorfor siger jeg det? Det siger jeg, fordi det er jo ikke bare hende Nielsdatter. Det er et hav af forskellige, der har overtaget bogen. Og arvede den og fået den i konfirmationsgave, eller hvad der nu har været tradition for, ikke? Og det, den side her er dem, der har ejet, men den fortsætter her på den anden side. Og man kan se, hvem der har ejet den igennem tiden. Det var her, jeg havde det der årstal. Ja, der står 1766. Der var den, 63. Så man kan jo se, at det sidste årstal, jeg fik fat i, det er 1871. Altså næsten 100 år, at den går i arv på den måde, at man skriver sit navn ind, og den er der jo endnu. Altså vi skriver 2020. Jeg nændede da ikke at skille os af med den. Den er... Nu skal jeg se, om jeg kan finde det. Her. Nå ja, det står simpelthen midt på. Den er skrevet efter udgaven i 1699. Så simpelthen lige før 1700. Jamen det var bare det, jeg ville vise, som er et klenodie, der viser, hvor kostbar den er, så den går i arv på den måde, og er jo et smadret godt billede på noget af den første tid, vi har i bogtrykkerkunstens barndom. Det er jo ham her, Leonardo da Vinci, har tegnet som i sine optegnelser, som har dannet, hvad skal man sige, inspiration til de her menneskefigurer, som jeg har oppe under loftet, som danner sådan en tidslinje vejen rundt. Jeg har fortalt om det før, men det er meget vigtigt at forstå, at det er en målestokslineal, jeg har lavet. Og det betyder, at hver tændstikmand i det her rum, hvor jeg er, som er det forreste rum, herinde, ikke? At der springer hver tændstikmand med bare 10 år ad gangen. Og som jeg sagde før, nu har jeg nemlig fundet ud af, at jeg kan zoome ind. Haha. Som jeg sagde før, så skydes nyere tid i gang i Europa i 1536 på grund af bogtrykkerkunsten. Men hvad der også skydes i gang, er renæssancen. Den var egentlig startet 100 år tidligere i Italien. Og det er ret betydningsfuldt at forstå, at der er de her forskellige årstal for, hvornår noget starter, fordi det er jo afhængigt af, hvor man er på jorden. For Leonardo da Vinci, som er en af
af grundpillerne i i renæssancen, en af de største renæssancemalere vi har. Han levede fra 1452 til 1519. Og som sagt herinde, der har jeg spredt tidslinjen ud, sådan at de hopper bare med 10 år ad gangen, så man kan se, virkelig kan se renæssancen og barokken og sådan noget. Og de ligger ind over hinanden, og så starter barokken på et tidspunkt midt i renæssancen, inden den egentlig er slut og sådan noget. Det er svært forvirrende, hvis det er, man ikke kan se det på den her måde. Vi har også rokokoen, som popper ned med bare 40 år, og også er en stilperiode. Så det er, at jeg har bredt den ud for at gøre det tydeligt, men i den virkelige virkelighed, kan man sige, der lever man jo et liv, fra man bliver født til man dør, og det gør Leonardo da Vinci også. Og hvis der er, man tager hans liv og sætter den ind i den tidslinje, som er inde her inde i det bagerste rum, nu klatrer jeg lige op. Altså som sagt 1452 til 1519. Så er hans liv sådan en rød streg her på tidslinjen herinde, hvor hver mand repræsenterer 80 år, som er vores gennemsnitslevealder her på den her side af jorden. 80 år. Så der er han med sin livslængde, hvis man bruger den som en målepind. Leonardo da Vinci, han er en af dem, som arbejder med perspektivtegning. Det er jo det, som der skete. Det var, at man blev optaget af at kunne konstruere et billede. Altså, at man kan måle op og finde mål for menneskets størrelsesforhold. Og man kan måle et billedrum op med perspektivtegningens metoder. Og på den måde skabe en illusion af rum i billedrummet. Sådan at man vitterligt får en fuldstændig naturalistisk oplevelse af, hvordan ting ser ud. Den metode opfandt man, og kortlagde man præcist i renæssancen. Og det har vi jo levet højt på videre siden, og har fået vanvittigt mange fantastiske malerier fra kunstnere, fordi de kunne læne sig ind i den baggrundsviden, som blev grundlagt på det tidspunkt. Ikke bare bogtrykkerkunsten, men hele renæssancen, som skydes i gang. Den stilperiode, som kaldes renæssancen, er jo i virkeligheden en bevidsthedsperiode, hvor man er fuldstændig optaget af en helt bestemt måde at forstå verden på, og er en revolution, altså er en måde at kaste en gammeldags måde at tænke på af sig, og så sige, nej, vi er nødt til at se det på den her måde. Og det, som man kaster af sig, er blandt andet troen. Man gider ikke, at det hele bare skal handle om de spirituelle mønstre og de kirkelige samfunds måde at overlevere på. Nu vil man vide noget. Man vil simpelthen vide det. Men i 1543, der sker der det, at videnskaberne har sin revolution. Og selvom at det også, du ved godt, altså at det her med, som jeg siger, med noget skydes i gang, så har det ulmet længe. Og jeg sagde også lige før, at 100 år tidligere har vi renæssancens start i Italien. Og den bølge af tænkning, som kommer fra Italien, er netop, at man vil forstå, man vil give sig til at måle op. Man vil vide, hvordan ser mennesket egentlig ud? Altså ikke bare
ovenpå, men man vil også ind under huden og finde ud af, hvordan er musklerne opbygget? Hvordan ser skelettet ud? Det har været forbudt tidligere. Så i al hemmelighed, så var der nogen, der begyndte at undersøge hele menneskets måde at være opbygget på. Italien fostrer store genier i det der 100 år før, og de tryllebinder simpelthen med deres helt, helt vidunderlige malerier. Jeg var en helt ung pige, da jeg gik i en kø med sådan nogle små bitte skridt hen mod Louvre, hvor der var tusindvis af andre mennesker, som også bevægede sig. Hende her, som vi jo kender så godt, så det er Leonardo da Vinci, jeg selvfølgelig taler om. Og vi blev gennet afsted af de her vagter, som stod i rummet, hvor vi skulle se hende. Fordi ellers ville man simpelthen stoppe op og bare nyde det der helt fortryllende ansigt, som man aldrig nogensinde bliver klog på. Og som jeg sagde lige før, så er det altså ikke bare det med at male smukt, man vil vide. Det her, det er også Leonardo da Vinci, som har en bog, jeg har fået en gang med hans optegnelser. Så giver han sig også til at dissekere. Hvordan ser skelettet ud? Hvordan er proportionerne? Her, jeg kan se, hvordan han simpelthen gransker muskulaturen og skelettet som sådan noget mekanisk noget at forstå og fatte, hvad, hvordan og hvorledes. Det er jo det, som videnskaben også gør i dag på alle mulige andre niveauer, men han var blandt nogle af de første, som tager hul på det. Og hvad han også gjorde, var at give sig til at tegne maskiner, opfindelser og konstruere. På den måde kommer han i gang med at bruge noget helt andet af sin bevidsthed. Sjove tegninger af alt mellem himmel og jord, som han giver sig til at opfinde. Og hvad der er interessant ved, at han gør det, det er, at det er det, som kendetegner renaissancemennesket. Det er, der er ikke nogen grænser. Altså bare fordi man er billedkunstner, så kan man da også godt være opfinder. Og han tegner også hus og laver arkitektoniske udkast til alt muligt. Fed bog. Den kan jeg anbefale.